I weekenden var repræsentanter fra Danmarks ungdomsuddannelser taget til Operation Dagsværks stormøde for at være med til at vælge næste års projekt til Operation Dagsværks oplysnings- og indsamlingskampagne. 4 NGO'er var med i opløbet om at vinde kampagnen. Jeg vil gerne lige benytte lejligheden til at minde os om, at det her projekt det handler om en blændende uretfærdighed her i 2013. At voldtægter, chikane, overgreb mod især kvinder og piger, det sker hver eneste dag i Nepal. Jeg hører om det og oplever det hver eneste dag. Og det er altså pigerne, der får skylden, og som går og gemmer sig, mens voldtægtsmænd og andre de går ustraffende rundt. Det kan vi ikke være med til at acceptere. OD, vi har brug for jer. Vi ved ikke, hvor meget vi har brug for jer. I 50 år har FN aldrig støttet programmer for den gruppe, som vi gerne vil række ud til. Hvis det her det lykkes, så vil vi have en helt sekretariat, der sidder og tuder og glæde i morgen over, at I har turde være så modige og løfte den opgave, det er at sige, enten er der menneskerettigheder, eller også er der ikke menneskerettigheder. 4.500 af dem kan vi nå ud til. Er det for lidt? Det er sgu da helt vildt. Hvor mange aktive dagsværkere er der? Helt ærligt. Hvor meget alarm kan I lave? Så prøv at tænke på, hvor meget 4.500 egypter kan lave alarm. Det er fuldstændig afsindigt, mand. Jeg har haft mit hjerte hos det syriske folk i ret lang tid nu, lige siden Mellemfolkeligt de startede med at uddele nødhjælp i de her flygtningelejre. Det, der slår mig, når vi snakker med de unge dernede, det er, at de fokuserer sådan set på mad og vand og hospitaler. De knækker sammen, når man spørger dem om deres fremtid. Så siger de, alt håb er ude, jeg kan ikke se, hvad jeg skal gøre med mit liv. Eleverne debatterede og stillede kritiske spørgsmål til projektstillerne, før de tog deres endelige beslutning om, hvilket projekt de ville stemme på. Så jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere om bæredygtigheden i videregivningen af den her uddannelse i demokrati. Så vil jeg gerne høre, hvorfor man vælger at lave sådan et projekt i Kenya, hvor det rent faktisk går godt nok lige nu, og hvor der rent faktisk er en opstand, og ikke i for eksempel Uganda. En af de ting er, at der skal uddannes 500 forandringsaktører. Og altså, hvor store er de her steder, og er der plads til at uddanne så mange? Fordi hvis man ikke kan forklare til eleverne ude på skolerne eller til omverdenen, resten af Danmark, hvad det her projekt handler om, så tror jeg ikke, man får en særlig kvalificeret debat af det, hvis folk ikke helt forstår det. Det er så også rigtig spændende, fordi man også i Danmark har flygtninge, og der begynder også i de år at komme flygtninge fra Syrien. Så det synes jeg er noget, der kan gøre det meget aktuelt også for danske gymnasieelever. Vi har fundet et projekt, som skal være dagsværksprojekt for 2014. Det vil sige, det har I fundet. Og det er Seksersamfundet med projektet i Kenya. Altså, jeg har bare lyst til at skrige. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Vi er svimlende lykkelige. Altså, vi er bare fuldstændig rundt på gulvet og rundt på hovedet, og ingen takketale og ingen dans her. Vi er bare sådan, hold kæft, det er sindssygt for os, og det er sindssygt for vores partnere. Jeg glæder mig til at komme hjem i aften og skrive mail og forklare dem om det hele, og sige, hvor fede I har været, og I fatter ikke, hvad det her betyder. Det er sådan, ja, jeg får helt lyst til at tude det. Og jeg vil bare sige tusind tak. Hold kæft, hvor er I fede. Og det er modigt og sejt, og vi glæder os til at gøre det her sammen med jer. Det er sgu overvældende. I